Hej med jer. Jeg har i dag taget Nina med mig, som er professionel make-up-artist. Og Nina, hun har været med til at udvikle hele vores make-up-serie på næsten 80 produkter, Nina. Det er mange. Og i den her make-up-serie, der er der foundation og ikke mindst 12 farver. Det ved jeg, du er rigtig glad for. Der er helt fra den allerlyseste op til en helt mørk, og vi har kaldt dem 01, 02 og så videre, så det skulle være forholdsvis simpelt. De er uden parfume, de er veganske og dermatologisk testede, de er med faktor 15 eller SPF 15. Der er både UVA og UVB i til beskyttelse af linjer og så videre. Og så er der hyaluronsyre i, som giver fugt. Der er niacinamid i, som blandt andet kan gå på nogle af de her pigmentpletter og så videre. Og E-vitamin til at hele huden op. Så der er mange rigtig gode ting i. Nina har været med til alt fra konsistenser til farver og selve udtrykket her. Og Nina, hvorfor er det, du er så specielt glad for lige præcis vores foundation? Altså, først og fremmest, så vil jeg bare sige, at som professionel make-up-artist føler jeg mig utrolig stolt og privilegeret over at have været med til at udvikle så unik en foundation. Og grunden til, at den her foundation er så unik, det er blandt andet, at der er et kæmpe spektrum af farver, hele 12 farver. Selve teksturen i foundation er naturlig. Den lægger sig super smukt på huden, absorberes let af huden. Den er der er semi-shiny, så den giver en naturlig shine og et naturligt resultat, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Og den absorberes. Ja. Og så er der jo alle de her farver, og når jeg som make-up-artist står på job, så møder jeg jo hele farveskalaen, og ofte så mangler jeg faktisk de helt lyse farver til den helt lyse pige, som er så svært at opstøve, og her er der jo bare etteren og toeren, som er helt unikke. Og så er der jo i den anden farveskala til de helt mørke piger. Mange mørke piger har virkelig svært ved at finde en helt perfekt foundation til deres mørke hudtone. Så er der alle mellemfarverne, ja. Og de er jo bygget, der er jo både til den, til den varme undertone og til den kolde undertone. Så der er faktisk til alle hudfarver. Ja. Hvis vi lige skal prøve at hjælpe, hvad er jeg? Er jeg kold eller varm? Hvis du gerne vil finde frem til din undertone i huden, så kan du faktisk ved i dagslys tjekke din blodår her. Er du blå, så er du kold. Er du grøn, som for mit vedkommende, du kan godt se, der er forskel, ja. Så er du varm. Ja, hvis du har en mellemting, ja. Så det er ikke så godt. Ja. Nu står vi selvfølgelig i et helt andet lys. Vi skal lige ud i dagslys. Men hvis du har en mellemting, altså hvor du har både grøn og blå vener, ja. Jamen så er du faktisk en neutral undertone, så der er 3 forskellige. Okay, så der kan man så bruge egentlig måske begge dele? En neutral undertone tangerer faktisk hen imod det oliven, altså hen imod det varme. Ja. Men der vil jeg hellere sige, der kan du måske bruge lidt begge dele. Okay. Ja. Så ved jeg også, at du har fortalt mig, at du er rigtig glad for den her, fordi at hvis man putter den på, bare sådan et helt almindeligt lag, hvis man kan sige det sådan, så er man naturlig at se på, og det er en transparent foundation. Men man kan bygge den op, så man kan få en fuldstændig dækkende makeup. Ja, du kan faktisk lægge lag på lag. Der er jo selvfølgelig nogen, som godt kan lide en mere dækket foundation, eller som har mere behov. Og der kan du faktisk lægge lag på lag. Og det, jeg godt kan lide, det er, at det stadig ser naturligt ud. Det bliver absorberet af huden. Det ligner ikke en maske. Nej. Og den er let til shine. Altså, der er en naturlig shine i foundation. Det betyder, at det bliver ikke sådan en mat maske, du ender ud med. Nej. Ja. Nu står der 12 farver her, jeg kommer ned i butikken. Hvordan vælger jeg, eller finder ud af, hvad for en, jeg ved godt, jeg ikke skal der, jeg ved også godt, jeg ikke skal der, men hvordan finder jeg ud af? Ja, så er der alle mellemfarverne, og så kan man, som jeg sagde tidligere, så er der jo både foundations med gule pigmenter, og der er også i de 12 med
varme, altså gule pigmenter og med røde pigmenter. Og det man så kan, når man står nede i butikken og skal prøve af, så er det, at man faktisk kan teste på kæbebenet. Og man kan også godt blive lidt usikker på det, men så brug 3 eller 4 farver ved siden af hinanden, hvis du vil være helt sikker. Og så sammenligner du med halsparti og décolleté, om farven matcher. Så skiller den sig ud på den måde? Ja. Ja, så vil det være tydeligt. Ja. Hvad så, når man for eksempel, som jeg, er begyndt at få nogle pigmentpletter, som jo er mørkere end min hud? Ja. Hvad vælger jeg så? Ja, altså det er jo et problem, som rigtig mange har faktisk. Det er jo de der pigmentpletter, og det er jo også noget, der kommer med tiden og med alderen og med soldyrkelse osv. Ja. Hvis du har en pigmentplet, så vil jeg faktisk vælge min foundation efter den omkringliggende farvetone. Så du vælger efter den. Du må ikke vælge efter pigmentplet, fordi så bliver du alt for mørk. Så vælg farven, som er omkringliggende, så får du den rigtige farve. Okay. Så er der jo, og nu skal jeg passe på, fordi jeg har mikrofon på, men så er der jo, som I kan se her, så har jeg mange prikker og pletter og hvad ved jeg, fregner og alt muligt på mit bryst. Ja. Så hvad gør jeg her? Fordi det kan også godt se mærkeligt ud, og jeg bruger jo pilmasken, og det er jo det, der gør, at jeg faktisk har en mere ensartet hud i ansigtet, men der er jeg jo ikke gået helt herned. Nej, og det er jo det, at de fleste altid har gjort. Det er det, man har fokuseret på ansigtet, og så har man ikke tænkt over, at décolleté også skal plejes, og det skal man selvfølgelig også have fokus på allerede for hudpleje. Altså god make-up, jamen så skal man have sin hudpleje i orden. Ja. Og det er et vigtigt step. Parameter, det må man sige. Ja. Så det du starter, altså jeg vil aldrig nogensinde, altså fordi jeg har en lækker foundation i ansigtet, så vil jeg aldrig nogensinde også sminke ned og have foundation på décolleté. Så vil du have det på tøj og det hele. Men så vil jeg faktisk derimod, hvis jeg skulle ensarte hudfarven, og hvis man har noget, der er lidt nedringet på, så vil jeg faktisk hellere vælge at bruge en mineralpuder, så man bare lige pudrer lidt ned. Og man kan også give en lidt bronzer eller lidt glow, sådan, så hellere bruge en tør konsistens i stedet for. Ja, det giver rigtig god mening. Jamen, det var jo voldsomt mange gode ting omkring et af vores favoritprodukter. Ja. Tusind tak, Nina.